Jeg står her med mamma, som er en af vores piger, som lige nu ikke er, hvad vi siger, registreret på børnehjemmet. Hun kom hertil ved, at en gammel dame kom og afleverede hende, fordi hun havde fundet hende. Og før vi sådan kunne nå at høre mere om hende, så var den damen gået igen. Så vi ved meget lidt om hende, hvor hendes forældre er, og ja, hvad der er grunden til, at hun er blevet forladt. Vi ved heller ikke, hvor gammel hun er. Men vi tror, hun er cirka 2-2,5 år gammel. Hun er en meget stille pige, men de andre børn er rigtig gode til at tage hende i hånd og hjælpe hende med, hvad det er, hun skal gøre.